Jamen, så blev klokken 16, og vi vil gerne byde velkommen til Great Dane webinar. Mit navn det er Jens Rundager. Jeg er chef for investorrelationer i firmaet. Vi har glædet os meget til at dele den vision, vi har for investeringsforeningen Great Dane Invest, og er meget taknemmelige for den store interesse, vi har oplevet for vores event i dag her. Agendaen er intensiv, men frygt ikke, vi lægger præsentationer og så videre ud efter webinaret, så kan du holde fokus undervejs uden at have notesblokken klar. Du er velkommen til at skrive eventuelle spørgsmål i chatfunktionen, så tager vi dem, i hvert fald dem vi kan nå i Q&A-sessionen til sidst i webinaret. Investeringsforeningen Great Dane Invest blev skabt i 2014 af investorer og for investorer, og med en stor bevidsthed om, hvordan man optimerer investeringsafkastet over tid. 3 komponenter mener vi hører til der. En investeringsstrategi af høj kvalitet, som er dokumenteret, at den virker og er konsistent over tid. Der skal nogle mennesker til, så et investeringsteam, der har bevist deres kompetencer i løbet af karrieren. Og så ikke mindst skal omkostningerne holdes så lave som muligt, fordi det slår direkte over som afkast til investor. Vi håber, at webinaret her vil efterlade et indtryk af, at vi leverer på alle de 3 parametre. I skal møde 2 nøglepersoner fra investeringsteamet i dag. Det er vores hovedtalere. De vil præsentere de 2 fonde i investeringsforeningen, vi tilbyder i dag. Thomas og Jakob har hver 20 års erfaring inden for deres respektive strategier og medvirket til meget succesfulde produkter hos større finanshuse i løbet af deres karriere, hvor jeg i øvrigt også havde fornøjelsen af at arbejde sammen med dem. Begge fonde investerer globalt i aktier, men med meget forskellig strategi, og dermed også meget lidt sammenfald i de aktier, porteføljerne indeholder. Referenceindekset, eller benchmark, som det også kaldes, for de 2 afdelinger, det er det samme. Det er MSCI World, verdensindekset. Index Plus har som mål at følge verdensindekset, indeksets afkast ret tæt. Som en indeksfond, men med lidt krydderi på toppen, er den førende inden for næste generation af indeksinvestering, også kaldet Enhanced Indexfonde. Global Value udvælger aktier, der prises med en rabat i forhold til den værdi, vores fundamentale analyse giver på virksomheden. De aktier behøver altså ikke være og er ofte ikke i verdensindekset, hvor det typisk er de største aktier, der indgår med en stor vægt. Fondene komplementerer altså hinanden og diversificerer en aktieportefølje på bedste vis. Især netop i øjeblikket kan man argumentere, hvor få meget store og hårdt prisfastsatte teknologiaktier fylder historisk meget i verdensindekset. Lige en kort introduktion af talerne, før vi lægger løs og kigger på vores fonde. Thomas Bastrup er porteføljeforvalter på Great Dane Global Value, men han er også direktør i Great Dane Fund Advisors, og så er han medstifter af virksomheden. Thomas har i karrieren arbejdet med value-investering hos SparInvest i en årrække, hvor han også var fondchef. Og siden har han været ansat i et family office før lanceringen af Great Dane Invest. Jakob Løjborg er porteføljeforvalter på Index Plus, og når jeg ofte kalder ham Mr. Indexfond i Danmark, så skyldes det, at han efter en periode med ansættelse i PFA kom til SparInvest, hvor han overtog ansvaret for SparIndex-fondene. Det havde han i 13 år. SparIndex var den første familie af indeksfonde i Danmark. For knap 5 år siden fik Jakob i Great Dane-regi mulighed for at realisere drømmen om en indeksfond, krydret med de faktorer, hans erfaring viste kunne bidrage med et merafkast. Så det var min introduktion, og så vil jeg give ordet videre til Thomas Bastrup. Værsgo, Thomas. Ja, tak for det, Rundager. Tak alle sammen for, at I vil kigge med. Jeg vil starte med lige at fortælle lidt om Great Dane Invest og investeringsforeninger i de første 5 minutter, inden jeg sender stafetten videre til Jakob, som vil fortælle om Index Plus. Vi skal normalt råbe rigtig højt for at blive hørt. Hvis man går ind i en bank, så er der ikke ret mange af dem, der vælger at fortælle eller foreslå, at man skal investere i Great Dane Invest.
Og vi fik her for 3 uger siden uventet hjælp, eller i hvert fald hjælp fra uventet hold, fordi Finanstilsynet offentliggjorde en analyse, som satte en tyk streg under af, at danske bankkunder de bliver anbefalet at investere i bankens egen investeringsforening. I det her tilfælde 92% af tilfældene. Og kan man kalde det uvildig rådgivning? Det kan man ikke rigtigt. Der er jo en grund til, at bankerne peger sig på deres egen investeringsforening, og det er der, de tjener flest penge. Der er jo en masse forretninger forbundet med at drive en investeringsvirksomhed, så man kan sige, at der er mange snabler. Der kan være mange snabler nede i investeringsforeningens kasse, hvis man ikke ser sig for. Og det er jo investorerne, der betaler prisen for det. Når banken tjener mange penge, så er det i det her tilfælde investorerne, som betaler mange penge. Så det skulle jo helst komme dig til gode, og ikke banken. Og lige for at give et kort eksempel på det, jamen det er ikke unormalt, at en dansker har 500.000 kroner i opsparing, som er placeret i værdipapirer. Og hvis der er 20 år, man har planlagt først at bruge de penge om 20 år, når man går på pension eksempelvis, jamen så vil en forskel på 1% i årlige omkostninger, altså over de 20 år, betyde 200.000 kroner i tabt afkast. Og her har vi regnet med en antaget gennemsnitlig afkast på 7%. Så det er penge, som investoren skulle have haft, men som i stedet er røget i bankens lomme. Og det er noget af det, vi har sat os for at gøre op med ved investeringsforeninger. Det er nemlig en ret smuk opfindelse. Investeringsforeninger, når mange små går sammen med måske 10.000, 50.000, 500.000, nogle gange 1 million, og lægger de penge sammen i en forening, jamen så kan man få en række fordele. Man kan få en meget god spredning på sine investeringer, man kan få masser af ekspertise i forvaltningen, men man kan først og fremmest få lavere omkostninger. Og lavere omkostninger, det betyder højere afkast. Og hvordan vi har opnået det? Jamen vi er 100% uafhængige af bankerne, så vores forening kan altså vælge de bedste og billigste leverandører til de forskellige opgaver. Det har vi fået nogle fine afkast ud af, og vi er billigst i Danmark, og som sagt billigere forening, højere afkast. Og vi har lige i øjeblikket cirka 3 milliarder under forvaltning i Great Dane Invest, og som vi skrev i invitationen, så er vi i Danmarks klart billigste, men også hurtigst voksende investeringsforening. Og det smukke ved investeringsforeninger, jo flere vi er, jo større formue, jo flere til dels omkostningerne, og dermed lavere omkostning per investeret krone, større afkast til dig. Det er hele visionen for det, vi laver. En investeringsforening, som den oprindeligt var tænkt. Jeg vil lige udpensle det med omkostningerne. Vi plejer at sige i vores forening, at hvis man ser sig lidt for, så kan man have 50% mere til at forsøge tilværelsen, når man går på pension. Og her viser vi et simpelt eksempel over 10 år. Nu har aktiemarkedet været ekstraordinært gode i en lang periode, men et afkast på 6% er ikke usandsynligt. Det kan også være et afkast, som er kommet fra en portefølje, der både består af aktieobligationer. Omkostning af 2%, det lyder højt, jamen det er meget ofte det lander på, når man tager både investeringsforeningens omkostning og de øvrige omkostninger, der er forbundet med at investere. Så igen, hvis man bruger lidt tid på det, så kan man, og det behøver ikke være meget tid, måske lige første gang, man skal sætte sig ind i det og investere første gang, men efterfølgende måske en gang om året, kan man nøjes med at kigge på sin opsparing. Jamen så kan man godt bringe de her 2% i årlige omkostninger ned på 0,5. Og der kan I se, at jeg skifter lige lidt frem og tilbage, at i stedet for at få små 80% uden omkostninger, jamen så lander de fleste ofte på knap 50, og man kan altså få næsten det samme som indekset her, hvis man får reduceret sine omkostninger. Her der viser jeg de danske investeringsforeninger, som er børsnoteret og som er aktivt forvaltet, og hvor de investerer i globale aktier. Altså eksemplerne på de danske investeringsforeninger, som laver det samme, som vi gør i Great Dane. Og her har jeg skåret grafen ved 5 milliarder i formue, det er nede på x-aksen, og så kan jeg se omkostningsprocenten. Og det er sådan, at når Jakob og jeg og vores kolleger, vi investerer i aktier, så har vi stort set det samme arbejde ud af at investere de cirka 3 milliarder, vi har lige nu, som hvis vi havde 30 milliarder. Jeg kan sige med sikkerhed, at vi i hvert fald ikke har 10 gange så meget arbejde, og vi havde ikke behov for 10 gange så mange kolleger. Så det vil jo betyde, at der burde være den her sammenhæng, som I kan se med den tykke blå streg, at prisen falder ned mod det, som
de store pensionskasser betaler, altså 0,5% eller lavere. Det gør den bare desværre ikke i praksis. De af jer, der kender lidt til statistik, kender sikkert udtrykket er i anden eller forklaringsgraden. Og hvis der var en god sammenhæng, eller en høj sammenhæng mellem formuens størrelse og omkostningsprocenten, så vil den ligge tæt på 1, men den ligger næsten på 0, og det er ens betydende med, at der stort set ikke er nogen sammenhæng. Det er det, vi har sat os for at gøre op med i Great Dane, og nu kommer der lidt grafik på. I kan se her, at det er vores Index Plus, som ligger hernede meget, meget tæt på næsten ingen omkostninger, og vores 2 Global Value fonde lå sidste år i niveauet 0,75-0,80, og lige nu koster de 0,75, og vi har en forventning om, at får vi en formuevækst, så kan vi få det ned i nærheden af 0,5, som er det, de professionelle betaler. Og hvordan er det så gået med det? Jamen, vi har været i gang nu i godt 10 år med vores Global Value Fond, og Index Plus fylder snart 5 år. Jakob kommer tilbage til det. Men især det sidste år, det skal man nok ikke forvente hvert år i aktiemarkedet, men I kan måske huske, at Trump han stod med sine tavler på plænen foran Det Hvide Hus i april sidste år, og så faldt aktierne altså. Så hvis man måler på et år, så er udgangspunktet lavt. Men altså, I kan se over 20% i afkast de seneste år. På 3 år, der kan I se, at Index Plus har lavet rigtig, at det begge to lavet godt afkast, men Index Plus er rigtig høj med 17,4. Og så 5 og Index Plus siden start 10 år, der kommer vi ned i det, som vi siger, hvis man får et afkast på 10%, vi siger normalt 8-10%, så har det været rigtig godt. Og de sidste 10 år her, og siden finanskrisen i særdeleshed, har samlet set været rigtig fine. Så jeg var lidt inde på det. Vi gik i gang i 2014, og i januar 2015 børsnoterede vi Global Value. Indtil 2021 fungerede vi stort set som vi kaldte husforvalter for de 2 fynske familier, som var med til at stifte os, og som var dem, som skød den større kapital ind i investeringsforeningen. Og så i 2021 var vi så heldige, at Jakob Løjborg ville være med og lave det her fremtidens indeksprodukt, som vi kommer tilbage til. Men faktisk først i 2023, fik vi de første kolleger. Investorvendte medarbejdere har vi skrevet. I en bank hedder det en rådgiver, og der er måske mange, der vil kalde det en sælger. Vi er lige nu i april, også i maj, den hurtigst voksende investeringsforening i Danmark. Men vigtigere endnu, vi er klart billigst, og vi har afkast, som ligger helt i top. Der er også andre end danskerne, der har opdaget det. Morningstar, som er verdens største analysehus for analyse af investeringsforeninger og fonde, jamen de har bemærket os, og vi kan se her, i øjeblikket har Great Dane Global Value 4 stjerner og sølv rating, den næstfineste rating, mens Index Plus er gået all in med 5 stjerner og den højeste rating, man kan få. Og kigger I helt til højre, jamen så kan I også se, at der er begyndt at ske noget i vores investeringsforening med formuen. Man kan næsten se, hvornår vi starter Index Plus, og hvornår vi begynder at få lidt traction her med vores kolleger, der skulle forsøge at hjælpe os med at få skabt interesse og flere investorer ind. Det går rigtig hurtigt med vores formue i øjeblikket. Vi bliver næsten glade af at se på den. Det var indflyvningen, populært ord, eller det er, hvis du er gået mod igen heldigvis. Nu vil jeg give ordet til Jakob, som vil fortælle om Index Plus. Ja. Tak skal du have, Thomas. Det vælter jo ind med penge i helt almindelige passive indeksfonde de her år. Og det er der jo rigtig mange gode grunde til. Men spørgsmålet er naturligvis, om det reelt er det bedste, som du kan gøre for din formue. Det mener vi ikke, at det er. Index Plus, det er skabt for at give dig samme lave omkostninger som i en indeksfond, men med et højere afkast. Og vi starter med at gå ind og kigge på Morningstars data. Det var der, hvor Thomas han lige sluttede af før. Her der kan I ude til højre se den afkastudvikling, som der har været for aktiemarkedet de sidste knap 5 år. Og Index Plus har gjort det rigtig, rigtig godt i den her periode. Et afkast på godt 12% om året. Og mindst lige så interessant, din nabo har faktisk kun fået et afkast på 8,4% om året. Og din nabo i det her tilfælde, det er det, som der hedder kategorien hos Morningstar, kategorien med globale aktier. Thomas nævnte de her bankers investeringsforeninger, og det er typisk dem, der ligger hernede og udgør en meget stor del af kategorigennemsnittet. Og det her, hvor vi mener, at de har
produkter, som er lidt for dyre, og som måske heller ikke er lige så gode som dem, som vi kan lave. Knap 5 års historik, og vi fordobler formuen hvert år og har cirka 2 milliarder i øjeblikket. Index Plus, det er jo klart, at Index det refererer til indeksforvaltning, og vi følger MSCI World meget, meget tæt, og vi skal lige være helt skarpe på, hvad MSCI World er. MSCI World det er et aktieindeks med 1300 aktier fra 23 lande. Det er det mest brugte benchmark i verden, og det bruges altså til at evaluere porteføljemanager, men man kan også godt bruge det til at bygge sin portefølje op omkring. Hvis man er helt almindelig indeksforvalter, jamen så kopierer man bare det her benchmark, men i Index Plus, der tager vi bare afsæt i det. Det vi gør, det er, at vi køber, aktuelt har vi købt 800 aktier fra hele verden. Her der kan I se nogle af de aktier, som er i vores benchmark, MSCI World. Og det vi gerne vil, det er faktisk som udgangspunkt at købe præcis samme vægt, som der er i MSCI World. Apple vægter for eksempel cirka 5% i benchmark, jamen så kan det være, at vi køber 4,9 eller 5,1. Så det er nogenlunde i det lav, at vi ligger og afviger på hver enkelt af de her 1300 aktier, der er i benchmark. Så løbende vurderer vi, hvor meget vi vil have i over- og undervægt på hver enkelt af de her 1300 aktier. Det er jo selvfølgelig en matematisk kvantitativ model, kalder man det, som automatisk går ind og laver den her lille beregning, om der skal være en lille overvægt eller en lille undervægt. Her kan I se nogle af de afvigelser, vi har i dag. Tesla er vi en lille smule undervægt i med minus 0,13. Tesla er nok den aktie, som har haft den dårligste rating i vores øjne i de sidste 5 år. Så har vi en lille overvægt i Intel. Jeg tror, at Intel stiger igen i dag. Det har selvfølgelig været meget godt at have en lille overvægt her. Og så har vi så Novo Nordisk. Det er en af de aktier, som vi selvfølgelig altid får et spørgsmål til, hvordan vi er positioneret i den. Og vi ved jo desværre alle sammen, at Novo har haft en svær periode, og det kan vi ikke lide at se i vores model, men omvendt så begynder value faktisk at være lidt interessant, så jeg vil da ikke udelukke, at vi på et eller andet tidspunkt begynder at overvægte den aktie. Så det vil sige, at vi går ind på alle 1300 aktier og vurderer, om vi skal være lidt undervægtet eller overvægtet, det vil sige, at vi prøver at slå vores benchmark med de her små afvigelser. Og så skal man naturligvis spørge sig selv, jamen kan man overhovedet slå MSCI World? Det har været svært de sidste 10 år, men det har faktisk ikke været svært, hvis man kigger længere tid tilbage. Og det mener vi heller ikke, at det bliver fremadrettet. MSCI World er godt, men det er ikke optimalt. Der er blandt andet noget i konstruktionen, som gør det nemt at slå. Så det vi lige skal se på nu, det er, hvor kommer vores merafkast fra? Den første komponent, det er, når benchmark rebalancerer, det vil sige, når der bliver skiftet ud i de aktier, som der er i benchmark. MSCI de går ud 14 dage før og fortæller, hvad for nogle aktier, der ryger ind og ud af det her indeks. Og så er det altså ret nemt for alle andre i markedet at udnytte den information til at positionere sig til, at de her almindelige indeksforvaltere, de skal massivt købe og sælge de her aktier lige præcis den dag, hvor aktierne ryger ind og ud. Der kan I måske tjene 0,2% om året, alene på ikke at gøre præcis som de almindelige indeksforvaltere gør. Markedsværdivægtet indeks, det er ikke optimalt. Det er noget, vi synes, der er super interessant. Vi skriver om det på vores hjemmeside. Der har vi nogle områder, hvor vi prøver at forklare, hvorfor at det her det ikke er optimalt. Det kan vi ikke gå dybt med i dag. Men det er sådan, at små aktier vil give et højere afkast end de store aktier over lang tid. Ikke nødvendigvis kun på 5 år, men altså over længere perioder. Og det er, han har sagt, naturligvis også bedre at lave en endnu mere diversificeret portefølje, end bare at følge de vægte, som der er i MSCI World. Det giver et højere risiko til afkast. Men der er også nogle andre ting. Menneskelig adfærd er svær at ændre. Value og momentum giver et merafkast, fordi at vi mennesker vi ikke opfører os helt rationelt i forhold til at gøre markederne efficiente. Og så har vi, at når vi løbende optimerer vores portefølje og skal handle, så har vi en model, som er ret intelligent i forhold til at optimere porteføljen. Se,
De her 4 komponenter, de giver hver især noget alfa til porteføljen. Og hvis I kigger på B og C, så er det sådan, at det er faktisk det samme som nogle strategier. Det er 2 strategier, det er 4 strategier, som man kan, som historisk set har performet rigtig, rigtig godt, og så også historisk, eller som fremadrettet performer rigtig, rigtig godt. Det føler vi os overbevist om. De her 4 komponenter er jo noget, som almindelige indeksprodukter ikke gør. Men det er rent faktisk meget nemt at udnytte. Og det skal vi lige kigge lidt nærmere på. Vi skal kigge på de her 4 faktorer, fordi det er jo noget, som der historisk har fungeret rigtig, rigtig godt. Faktisk så er de her faktorer virket i 100 år. Her der kigger vi på 50 års data fra MSCI. Det er vores indeksforvalter, indeksudbyder, og de giver som I kan se ned til højre her, de 4 faktorer, som jeg har nævnt for jer, de 4 aktiestrategier, de har historisk performet rigtig, rigtig fint. Og hvis vi tager gennemsnittet af de her 4 faktorer, jamen så har de gjort det rigtig fint i forhold til MSCI World. Jeg skal lige høre, er der noget lyd, der er dårligt, fordi så skal vi lige prøve at gøre om på det. Nej, altså du har lidt fuglefløjt i baggrunden, Jakob. De er begejstrede for din præsentation. Ja, jeg var lige ved at skrive til din kone for at høre, om hun kunne lukke døren. Lige et øjeblik. Bare gå videre så. Jeg ved ikke, om det bliver bedre nu. Hvis det ikke er blevet bedre, så ved jeg ikke lige, hvordan jeg skal løse det her nu. Det er fint. Bare kør på, Jakob. Ja. Godt. Jeg prøver at se, om jeg kan komme tilbage på sporet her. Se, det her, det er 50 års afkast. Men hvis man korrigerer for risikoen i de her faktorer, så får vi det billede over til højre her. Og det er faktisk lige så godt, som hvis man bare tager rene afkast. Så både afkast og risikoudstedet afkast har fungeret i de her 50 år. Se, nu skal vi hele tiden lige huske, at Index Plus er en indeksportefølje. Altså, vi skal primært følge MSCI World. Men på toppen af den her indeksportefølje, der er det, vi drysser lidt lækker krydderi ud over, så vi får et lille mere afkast. Og det vil sige, at de her faktorer, ja, vi eksponerer os mod dem, men vi gør det ikke massivt. Og det skal vi også lige ind og kigge lidt på, hvad vores reelle målsætning egentlig er. Prøv at se hernede. Vores målsætning er at skabe 0,5-1% i merafkast om året. Det er jo måske ikke voldsomt, men det sker jo altså samtidig med, at vi følger MSCI World meget, meget tæt. Vi har en tracking error, der er helt nede på 0,5-1%. Og tracking error, det betyder, det er et mål for, hvor tæt man følger sit benchmark. Der er nogle fonde, der godt kan have en tracking error helt op til 10%. Og så kan I godt se, at hvis man har en tracking error kun på 0,5-1%, så ligger man meget tæt på sit benchmark. Og nu skal vi lige se, hvordan det er gået, siden vi startede den her afdeling op. Se, vores målsætningsområde, det er det her den her grønne firkant her. Og hernede har vi MSCI World, det er vores pejlemærke. Der har vi et merafkast på 0 og en tracking error på 0. Se, Index Plus ligger her med den blå, og vi ligger rigtig, rigtig fint i forhold til at være tæt på vores målsætningsområde. Specielt i betragtning af, at de her faktorer faktisk har haft det lidt svært i de sidste 4-5 år. Fremtidens indeksprodukt kalder vi det. Og det er fordi, at vi kunne jo godt ligge hernede, ligesom alle de andre indeksprodukter, bare følge MSCI World tæt, tabe lidt afkast til MSCI World på grund af omkostninger, men også have lidt tracking error. Man er nødt til at have noget tracking error i sådan en indeksportefølje også. Så siger vi, jamen prøv at høre her, fremover der er det ikke nok at have lave omkostninger. Du bliver også nødt til at levere et merafkast. Og det er derfor, vi siger, at vi vil gerne heroppe ligge
med en tracking error, der jo ikke er særlig meget større end vores konkurrenter, men til gengæld med en forventning om at levere et afkast, der er 1% højere om året. Hvis det lykkes os at indfri denne målsætning på 0,5-1%, jamen så skal man regne med at betale 0,45% i omkostninger om året. I dag har en investor, der har været med siden start, betalt 0,3% om året, men man har altså også fået et afkast efter omkostninger, der er 0,5% højere end MSCI World. Det skal man også lige huske. Så nu er jeg begyndt at snakke lidt omkring omkostninger, og det skal vi lige snakke lidt mere om. Betragt det her som en todelt omkostningsmodel. Vores pris for at give en portefølje, som følger MSCI World tæt, den er på 0,05% om året. Det er jo meget, meget lavt. Og hvis det var sådan, at vi ikke leverede et merafkast i forhold til MSCI World, så ville man kun have betalt 0,05% om året siden start. Og hvis vi ikke gør det fremadrettet, kommer man også kun til at betale 0,05% om året. Men vi føler os jo overbevist om, at vi godt kan slå MSCI World. Og i det tilfælde, at det lykkes os at slå MSCI World, så skal man regne med at betale 35% af merafkastet. Det beholder vi, hvis man kan sige det sådan, og til gengæld så får I som investorer lov til at beholde 2/3 af det her merafkast. Det synes vi er en fair og god model, og vi er faktisk lidt overrasket over, at der ikke er flere, der benytter den her model. For at gøre det krystalklart, at det her det ikke er noget, der kommer til at trække særlig meget ud af porteføljen, så prøv lige at tænke over det, jeg skriver her forneden. Index Plus har knap 5 års historik i markedet. Vi har et afkast i top 10%, og vi har stadigvæk de laveste omkostninger i Danmark på 0,3%. Så det burde være ret klart, at den her omkostningsmodel, den er ikke så farlig. Og så behøver jeg egentlig ikke at sige mere, så burde I være trygge omkring den her model. Men der er sikkert nogle af jer, der måske er nysgerrige, så jeg vil lige hurtigt komme med nogle eksempler. Hvis nu markedet stiger 20%, og Index Plus kun stiger 19%, så betaler man ikke performance fee. Hvis markedet stiger 20%, og Index Plus stiger 21%, jamen så betaler man performance fee af den ene procent, som vi har slået markedet med. Se, Danmarks laveste omkostninger, Thomas nævnte det også, jamen lave omkostninger er med til at give et højere afkast. Og faktisk er det sådan, at Index Plus har det højeste risikojusterede afkast i Danmark. Og risikojusterede afkast, det er det, der hedder Sharpe. Så når man har målt over 3 år, så får Index Plus altså den højeste Sharpe ratio. Det er data fra Finans Danmark. Finans Danmark, det er vores brancheorganisation. Og der er i den her analyse, indgår der 98 afdelinger. Det er de børsnoterede afdelinger, som investerer i globale aktier i Danmark. Det er selvfølgelig rigtig fint at ligge nummer 1 på sådan en liste, men det er også en lille smule pudsigt, fordi Index Plus er jo en kombination af en passiv strategi og en aktiv strategi. Så det er lidt mærkeligt, at der ikke er enten en passiv strategi eller en aktiv strategi, som kan lave en højere Sharpe ratio. Og se, det er voldsomt spændende. Og derfor så har jeg en lille lækkerbisken til her på de 2 næste slides. Så skal vi lige stikke et spadestik dybere. Hvis I bagefter sidder og tænker, det forstod jeg måske ikke helt, så er det okay. Det kan godt blive lidt. Men prøv at følge med. Der er nogle ret spændende ting undervejs. Prøv at se her. Vi har taget samtlige aktier i MSCI World. Og så har vi sorteret dem på vores faktorer. Her der har jeg først sorteret dem på vores value factor. Og det betyder at herude i den, der hedder gruppe 10, der har vi de bedste aktier. De 10% bedste aktier fra MSCI World. Når der er 1300 aktier, jamen så ligger der 130 aktier ude i den her gruppe. Ude til venstre har vi naturligvis den dårligste gruppe, de dårligste value-aktier. Se, det der jo er spændende nu, det er afkastet. Efter vi har sorteret aktierne, efter vi har besluttet, hvad for nogen, der er bedst og dårligst ud fra deres value, jamen så ser vi det her afkast her.
Det er et voldsomt lækkert afkast for en porteføljemanager som mig. Sådan en lineær sammenhæng er bare lige præcis det, man gerne vil se. Så vi har altså, at de bedste value-aktier har givet det bedste afkast i denne her periode, siden vi startede Index Plus i 2021. Det, der er vigtigt at sige her, det er, at det her afkast, det er ligevægtet. Så det vil sige, at alle aktierne vægter lige meget. Apple får ikke lov at vægte 5% i denne beregning. Apple vægter præcis lige så meget som for eksempel Rockwool, som også er med i MSCI World. Lad os kigge på de andre faktorer. Dem har jeg været inde og snakke lidt om. Bortset fra ESG. ESG har ikke 50 års historik. Det er en relativt ny faktor, så der er ikke så meget belæg for at sige, at den har virket historisk, men vi føler os overbevist om, at den vil bidrage godt til vores portefølje. Se, på de andre faktorer kan I også se nogle lineære sammenhæng. De er ikke lige så tydelige som for value. Men det, der er interessant, det er, hvis vi tager gennemsnittet af de her 5 faktorer, så får vi det her nede til højre. Og det er jo også en lækker lineær sammenhæng. Og det er jo sådan, at Index Plus overvægter de aktier ude til højre her, de bedste grupper, og vi undervægter de aktier til venstre. Og så kan I nok godt tænke jer frem til, at okay, så har det været en god idé at allokere lidt til de her faktorer i porteføljen, når mønstret er sådan her. Se, vi skal endnu længere ned, hvis man kan sige det sådan. Vi skal lige et spadestik dybere. Den her figur, det er præcis den samme, som jeg lige har vist jer. Den her, toeren, den ser anderledes ud. Og det, der sker nu, det er, at nu er det markedsværdivægtet afkast, vi kigger på. Så her, der får Apple lov til at vægte 5%, og Rockwool vægter næsten ikke noget i denne her beregning her. Hvorimod at herover der vægter de det samme, ikke? Og nu får vi jo altså en hældning, der går den anden vej. Og det var ret interessant. Så de sidste 5 år, der har hældningen været anderledes, når vi laver en markedsværdivægtet beregning. Og det kan vi bruge til, når vi skal finde ud af, hvorfor at de her forskellige typer af fonde, hvad de har givet i afkast. Så afkastgenereringen, den ser vi her. De passive fonde, de får jo 100% af deres afkast over fra denne her figur her. Index Plus får 100% af afkastet fra denne her figur, og så er det jo sådan, at vi går ind og overvægter de her aktier og undervægter de her aktier over i etteren. Og det vil sige, det kan være, at vi overvægter med 10% i de gode grupper og undervægter med 10% i de dårlige, så får vi stadigvæk 100% samlet i vores portefølje. Se, de aktive fonde, de arbejder kun over i etteren her. Og det kan være, at man er aktiv forvalter og siger, jamen, jeg køber bare gruppe 7, 8, 9 og 10, der er mange lækre aktier her. Og så vil man historisk have fået et afkast på cirka 10%. Men prøv at se, over i toeren her, et afkast på 10%, det er jo ikke særlig godt. Og det hænger sammen med det, som jeg har skrevet herom. Det ligevægtede afkast i etteren her, det er knap 3% lavere end det markedsværdivægtede afkast over i toeren. Det er en voldsom forskel. Og det er derfor, at aktive fonde har haft det utroligt svært. Ikke bare de sidste 5 år, men faktisk også de sidste 10 år. Se, hernede skriver jeg, denne her hældning for etteren, den har altid været der. De her faktorer har jo virket i 100 år, og det er derfor, at hældning er sådan her. De her faktorer vil også virke fremadrettet, og derfor vil Index Plus blive ved med at lave mere afkast, fordi denne her hældning vil blive ved med at være der. Toeren her, denne her hældning, det er jo egentlig, den burde komme herover fra etteren, men så er vi bare tilfældigt vægtet aktierne ud fra deres markedsværdi. Og så får vi lige midlertidigt, at hældningen ser sådan her ud. Men over lang tid, så vil hældningen herover ligne etteren. Og når det kommer til at ske igen, for det vil komme til at ske igen, når det kommer til at ske igen, så vil de aktive forvaltere begynde at lave rigtig gode afkast igen. Og vi så tidligere, hvordan value-faktoren allerede har fungeret rigtig, rigtig godt. Og det kunne sagtens være, at det er vores aktive value-fond, som vil være den afdeling, der skubber Index Plus væk fra førstepladsen på det her risikojusteret afkast fra Finans Danmark. Så vi skal ikke regne med, at Index Plus ligger øverst på denne her liste med risikojusteret afkast.
Jo, måske på 10 år, når vi kommer så langt ud i fremtiden, men ellers så bør der være nogle aktive fonde, som vil ligge højere end Index Plus. Men vi er glade for bare at ligge i toppen i hvert fald. Så super spændende, men vi skal videre. Se, Index Plus, det mener vi er et fantastisk fundament i enhver portefølje. Som sagt, så har vi 800 aktier i denne her portefølje. Det er meget, meget stor spredning. Så man kan sagtens investere rigtig meget af sin portefølje i Index Plus, og så supplere ovenpå med obligationer, value-strategier, vækststrategier, og så måske enkelte aktier på toppen. Man får virkelig en billig produkt med mulighed for et merafkast, og så er det altså nemt at handle. Vi har med vilje lavet det som en udbyttebetalende afdeling på danske kode, så man kan købe det nemt i sin netbank, ligesom hvis man for eksempel skulle købe en aktie som Novo Nordisk. Så hvis man kan købe sådan en aktie, så kan man formentlig også købe Index Plus. Se, nu skal vi over og høre Thomas fortælle om det fantastiske potentiale, der er i vores value-strategi. Ja, tak for det, Jakob. Det var et godt oplæg, du sætter pres på, hvis vi og i resten af value-teamet skal føre statistikken et af de næste år, når vi holder webinar. Men nu kan jeg prøve lige at sætte i gang, så I hvert fald får en idé om, hvad value-aktier er for noget, og hvad value-investering går ud på. Så det vil jeg bruge de næste 20 minutter på, inden vi tager lidt praktiske oplysninger og runder af med Q&A. Kender I ham her? Det er der garanteret mange, der gør, og der er sikkert også rigtig mange, der heller ikke ved, hvem han er. Det er Warren Buffett, og ham er der mange, der tror, at han har opfundet value-investering. Men han har også gjort det fantastisk. Han er uden tvivl den mest berømte investor nogensinde. Men det var faktisk ikke Buffett, der startede det her. Vi skriver i invitationen og i programmet, at det er en strategi, der har virket mere end 100 år, og det er fordi, det er faktisk den ældste akademisk veldokumenterede investeringstilgang til aktiemarkedet. Og Benjamin Graham, han startede allerede i anden halvdel af 1920'erne med at undervise sine elever på Columbia Universitetet i New York i principperne bag value-investering, og har senere skrevet mange bøger om det. Det var først i 1951, at han fik en elev, der hed Warren Buffett, som blev så betaget af Grahams teori, at han søgte job hos ham, og i 54, så vidt jeg husker, forbarmede Graham sig og ansatte unge Warren i sit investeringsfirma. Godt. Noget af det, som value-investering bygger på, det er, at til alle børsnoterede selskaber, der er 2 værdier forbundet med dem. Der er den forretningsmæssige værdi, som man kan finde frem til ved at lave en grundig analyse af virksomheden og dens indtjeningspotentiale nu og i fremtiden. Og så er der børsværdien, og den kan vi se hver dag på børsen, når vi har aktiekursen og antallet af aktier. Og det, som Graham definerede, det var, at en value investor beregner den her forretningsmæssige værdi, og når børsværdien dykker ned under den forretningsmæssige værdi, så man får en rabat, kan man sige, Graham kaldte det en margin of safety, så er det, at value-investoren slår til og køber ind i aktien. Så det andet vigtige princip for value-investorer, det er, at det skal være finansielt stærke virksomheder. Der må ikke være risiko for, at de går konkurs, hvis der bliver modgang eller krise. Det er lidt populært sagt, undskyld udtrykket, at de går på røven, præcis ligesom når vi i vores private økonomi, hvis man har taget for meget gæld og købt for mange leasede biler osv., og lige pludselig stiger renten, eller man mister jobbet. Det er det samme bag virksomheder, og det er vigtigt, at de er stærke, fordi value-investorer har deres aktier i mange år, typisk 5-10, nogle gange længere. 5-10 år er ikke usædvanligt. De har selv vores aktier i 4-5 år i gennemsnit. Der er nogle, vi har lidt, der er nogle, vi har meget længe. Og det er med andre ord det, man kalder buy and hold investering. Jeg har taget et par eksempler med, og jeg har taget 2 vidt forskellige virksomheder. Der er måske nogle af de modeinteresserede, som kender virksomheden til højre her. Det er Hermès i Frankrig. De er kendt som at lave nogle fantastiske lædervarer og tasker især. Og det er en fremragende virksomhed. Man kan se hernede, jeg har skrevet nogle af de nøgletal, som jeg har omtalt på planchen lige før. Det er vigtigt for value-investorer at købe nogle billige aktier.
Det måler man på, hvor meget man betaler for virksomhedens egenkapital, for dens indtjening, altså dens overskud efter skat, eller for de pengestrømme, som virksomheden genererer. Det er kort fortalt, så er det virksomhedens indbetalinger, fratrukket virksomhedens udbetalinger i regnskabsåret eller regnskabsperioden. Det kan vi godt lige se på i Great Dane, fordi det er lidt sværere at manipulere, end det er at manipulere indtjeningen. Det kan sådan nogle chefer i børsen til aktieselskaber godt være dygtige til. Så jeg har skrevet dem på engelsk også, så I har styr på dem, altså de danske udtryk og de tilsvarende engelske. Og selvom RMS er en fremragende virksomhed, så er det en ret dyr virksomhed. 13 gange betaler man for egenkapitalen, og næsten 50 gange indtjeningen. Og det gør man, fordi der er nogle investorer, der forventer, at RMS vil fortsætte med at vokse i lang tid. Den har vokset 14% årligt de sidste 10 år. I vores team, der faldt vi for efterhånden længe siden over en amerikansk aktie, der hedder Tapestry. Det er der nok ikke så mange, der kender. I kender måske Coach, som er måske det nærmeste, amerikanerne kommer på en kvalitetsledervarevirksomhed. Måske lidt mere sammenlignet med Mulberry i England, hvis nogen kender den. Måske lidt lavere prispunkt. Men det gode ved Tapestry og Coach her, det var, at her er dækningsgraden faktisk endnu højere. De er endnu mere rentable end den her supervirksomhed i Paris. Men her betaler vi kun 11 gange årets overskud, når vi køber aktien, og vi betaler kun 9 gange, 4 gange gennem pengestrømmene. Der er også noget højere udbytte, til gengæld også lidt højere gæld, men det er ikke på nogen måde faretruende. Det vurderer en value investor hver gang. Til gengæld vokser den ikke så meget. Men summa summarum, det her de 2 rigtig, rigtig gode virksomheder. RMS er bare for dyr til, at en value investor vil røre ved den. Vi tager Tapestry i stedet for, hvor vi får meget mere indtjening og virksomhed for pengene per investeret krone. Så springer vi til en helt anden type virksomhed. Jeg tror, de fleste af os, der er med her på webinaret, vil nok hellere have en Ferrari end Golf eller Volkswagen. Men hvis vi tager prisen med i betragtning, så er det måske omvendt. Det er et sjovt eksempel det her, fordi det er et udtryk for, hvordan value-investorer også tænker. Nogle gange så er prisskiltet, altså den her børsværdi, helt galt afmarcheret i forhold til, hvad virksomhedens forskellige bestanddele er værd, hvis man ser på dem hver for sig. Og dermed så er det man på engelsk kalder en sum of the parts analyse her. I kan se, at Ferrari, som ikke har været på børsen i så forfærdeligt mange år, de var meget populære og kostede 20 gange book, altså 20 gange egenkapitalen, og 55 gange indtjening, da vi laver den her planche. Vi får næsten ikke noget udbytte, og den er vokset med 8,9% om året. Så det er en vækstaktie. Volkswagen til gengæld. Ja, der er lidt krise i dele af virksomheden. Der er lidt overkapacitet i Wolfsburg, og der er måske nogen, det er ikke alt, der er fryd og gammel, men her der betaler du altså kun 30 øre for hver krone egenkapital. Du betaler ikke engang 4 kroner per indtjeningskrone, og kun 3 for pengestrømmene. Til gengæld får du næsten 10% i udbytte her. Der er gæld i Volkswagen. Der er også nogle store flåder af leasingbiler, som modsvarer den gæld. Men det interessante er, at Ferrari, som cirka laver 14.000 biler om året, de koster 87 milliarder euro. Volkswagen 48, og de laver altså 2,2 millioner biler i kvartalet. Og når jeg siger sum of the parts, så er det fordi, man får også lige Audi med, hvad skal man kalde det, mere high-end, tysk kvalitetsmærke. Man får Skoda med, det er måske lidt lavere prissat, men en god virksomhed, der er en driftsindtjening på 8%. Så får man Seat i Spanien, og man får Lamborghini, som på mange måder er en til en sammenlignet med Ferrari i forhold til antallet af producerede biler, og også nogle høje overskudsgrader. Porsche, den var der også verdens største sportsvognsproducent, og Bentley, den har måske desværre cirka 10.000 biler om året. Og så er vi virkelig over det håndholdte Bugatti, så er det håndholdt luksus i den aller dyreste ende. Også en lille spin-off fra Seat Cupra, som er meget populært ved de unge og sportige typer. Og så lige en fodbold, kan jeg sige, en motorcykelproducent af finere karakterer. Og så for sådan en landmandssøn fra Jylland som mig, så havde jeg jo både Wham-plakater og Duran Duran hjemme på teenageværelset, men jeg havde også plakater med traktorer og med Scania-lastbiler, vores svenske kvalitetslastvogn, som alle sikkert kender, og så tyske MAN eller MAN. Så her kan I se et eksempel på, hvor voldsomt meget værdi man får på det her tidspunkt, Ultimo 2024 lavede den her planche. Så value og vækst. Og hvorfor skal man købe value-aktier? Jamen, value-aktier
har faktisk i 100 år været en fantastisk strategi til aktieinvestering i de seneste år, og så alligevel ikke, når Jakob viser de ligevægtede afkast, som man gjorde lige før på value. Så kan vi se her, hvis man sammenligner afkastet af den 30% dyreste aktier, og de 30% billigste aktier, målt på, hvor meget vi betaler for overskuddet efter skat, jamen så er der næsten, der er op mod 5% i afkastforskel om året over 75 år. Så som udgangspunkt er det godt for at få en god investering, hvis man bevæger sig over i den billige side af aktiemarkedet. Der kan også gå endnu mere akademisk til værks. Det har de to kendte forskere, Kenneth French og Eugene Fama, gjort i de sidste 50-60 år, og de har tilbage til 1926 delt det amerikanske aktiemarked op i små bidder. Her er der små 25 bokse, eller der er 25 bokse helt præcis, men den øverste række heroppe, der er de 20% største selskaber. Så det er heroppe, de alle sammen ligger, Nvidia, Microsoft og Apple osv. Og hernede, der har vi så de 20% mindste. I venstre siden har vi de 20% billigste, når man måler på, hvor meget vi betaler for egenkapitalen, og så er de 20% næste, og herover har vi de 20% dyreste aktier. Og I kan altså se, at over 100 år, så er der en klar tendens til, at man får højere afkast i value-siden af markedet. Som en lille finurlighed, så kan man sige, små vækstaktier hernede, det for Danmarks vedkommende, så vil det være sammenlignet med First North, og I kan se, at det er jo utrolig svært at gætte fremtidens vindere meget tidligt. Det er svært at skabe et godt afkast nede i det her venture-hjørne, kan man også kalde det. Men i perioden fra finanskrisen og frem til covid, jamen, der var renten utrolig lav, og når renten er lav, så er investorerne villige til at betale en høj pris for forventet fremtidig indtjening. Altså betale en høj pris for fuglene på taget, hvor value-investorerne har måske ikke så mange fugle, men de har dem i hånden. Men det, som så er gået mange næse forbi, og nu har I lige set tallene fra Jakob på de sidste 5 år, hvordan jo mere value, jo højere afkast, jamen det er, at siden sommeren 2020, der har renten faktisk været stigende. Og så er vi tilbage ved normalen, at value-aktier giver det højeste afkast. Det er bare blevet skjult lidt i de her indekser og ETF'er, fordi de store aktier, som vejer så tungt i indekset, også har klaret sig rigtig godt. Man kan se her de sidste, efter renten er kommet lidt op, så har det været rigtig svært nede i det sydøstlige hjørne her med de små vækstvirksomheder. Godt. Timing, vi påstår ikke, at vi kan time. Vi tror mere på strategi og disciplin. Men jeg kan huske, hvordan vi sad og var havde lidt ondt af os selv i perioden op til 2000, fordi de her .com-aktier, de løb jo med al opmærksomhed og al afkast. I kan se, de var også op at koste 4-45 gange indtjening, mens de gode gamle, men også lidt kedelige value-aktier, de har altid ligget hernede omkring 10 gange indtjening. Hvis man betaler 10 gange indtjening, så får man alt andet lige 10% i afkast om året. Men prøv at se lige nu her med AI og den hype, der kører, jamen vi er altså godt op over 50 gange indtjening. Selvfølgelig er der en forventning om stor vækst i det her segment, men hvis de ikke voksede, så svarede det til, at man fik 2% årlig afkast. Og det her, det er også noget, vi har fået spørgsmål på forud for webinaret, så jeg valgte lige at lave blandt andet den her planche, fordi der var flere, der spurgte, om man kunne bruge Global Value til at beskytte sig mod. Beskytte sig lyder forkert, men i hvert fald, man kan diversificere sin investeringsportefølje, så man både har noget indeks, gerne i form af Index Plus, det er i hvert fald billigt og godt, og så noget value. Fordi hvis man lige tager de 10 største selskaber i verden lige nu, børsnoteret, jamen så udgør de over 28% af værdien. Og det er jo de kendte navne. I er sikkert ikke overrasket, når jeg klikker her, og de popper frem. Det er 7 teknologiaktier øverst, så en 8., som mange gerne anser for at være teknologi, og så lige helt nede på 10. plads, der kommer Eli Lilly, som jo er Novos store konkurrent på fedmemidler. Men grunden til, at jeg synes, det var interessant at tage den med, det er den her igen, hvor meget betaler vi for virksomhedens overskud efter skat, når vi køber den på børsen. Vi betaler 55 gange i de her store aktier, og vi betaler 24 gange egenkapitalen. Det er en høj prissætning, en meget høj prissætning i historisk sammenhæng. Til gengæld, så får man kun 0,39% i udbytte om året fra de her 10 virksomheder i gennemsnit. Det vægtede gennemsnit, vi har brugt her. Og det er jo fordi, de fleste af dem har meget, meget travlt med at kaste flere 100 milliarder i nye datacenter. Og så kan vi lige sammenligne med den portefølje, vi har i Great Dane Global Value. Den
Den er ikke lige så stor på markedsværdi, men trods alt alligevel 14.000 milliarder danske kroner dækker de cirka 45 aktier over. Men her betaler vi altså kun 9 gange overskuddet efter skat, og vi betaler en lille smule mere, end det egenkapitalen er opgjort til i årsregnskaber. Til gengæld får man næsten 4% i årlig udbytte. Og noget, der måske svarer på nogle af de spørgsmål, vi har fået sendt, jamen, der er kun 2,33% vægt i MSCI World, altså som de aktier udgør. Og det er en helt anden eksponering, dem her, for lige at sætte det hele i relief. Vi danskere kan jo godt lide at sammenligne med ting, vi kan forholde os mere til, når vi har store tal. Nvidia, det er cirka 10 gange det danske bruttonationale produkt. Altså det alle vi danskere tjener, og vores virksomheder producerer på årsbasis. Og cirka 1500 storvældsbrugere, hvis man skal tage det parallelt. Så det er store tal, men det er også nogle meget høje priser, man betaler af de her amerikanske superteknologivirksomheder. Godt. Nu vender jeg lige tilbage til den her akademiske tilgang fra Pharma og French, og det gør jeg af en grund, fordi hvis man nu køber ind på, at value-aktier både har og vil være en fornuftig investering fremadrettet, jamen hvorfor skal man så gå med Great Dane som forvalter af sin value-portefølje? Jamen det skal man, fordi nu vender vi tilbage til Morningstar igen. Det er dem, som er ligesom branchestandarden for analyse af investeringsforeninger. Du finder ikke noget, der er mere value end Great Dane. Her viser vi os selv sammen med de 10 value-forvaltere i Danmark, altså andre investeringsforeninger med globale value-aktier. Og så er lige lidt kægt smidt AI-boble op der øverst til højre, op i de store vækstaktier. Det var der meget tale om sidste år. Det er gået lidt i sig selv faktisk, at de skulle være igen her under efter Iran-krigen startede. Godt. Så value-aktier. Vi kigger typisk på prisen på indtjening, prisen for egenkapitalen, prisen for pengestrømmene, og så udbytteprocenten. Men der er mange andre ting, vi kigger på. Det er kun nogle af de klassikerne. Og her kan I se, at de danske value-investeringsforeninger, de ligger typisk mellem 12,5 og godt 20 gange årets overskud. Og egenkapitalen betaler de 10 danske value-investeringsforeninger mellem 1,5 og 4,5 for. Og pengestrømmene, hvad er det, cirka 7, og så op til 15. Og der er det sådan, vi er nærmest uden for kategori, så vi har en meget, meget hardcore tilgang til det med value-principperne, og ikke overbetale for indtjening og så videre. Så vi er lidt uden for kategori. Der er masser af dygtige kolleger til os her, men der er lige en enkelt af dem, som vi deler førstepladsen med på udbytte. Og det så I måske ikke her til sidst. Her kom MSCI-indekset ind, svarer igen på spørgsmålet, om det er en mulighed at investere value, hvis man gerne vil have noget andet end det, der indgår i ETF'erne, altså som supplement til det, fordi jeg tror, mange anser, som Jakob var inde på, Index Plus og andre fonde, der tager og følger verdensindekset eller udgangspunkt i det, som en god kerne i en aktieportefølje. Sådan ser vores portefølje ud lige nu. Vi forsøger at investere i alle regioner og brancher, alle steder, vi kan finde noget god value. Jeg kan ikke tale om dem her. Vi elsker at tale om dem. Vi taler om i flere timer. Det er der ikke tid til. Så I må nøjes med at kigge dem her. I får plancherne rundt bagefter. Jeg kan se, der er blevet spurgt på gang i chatten. Eller i hvert fald en gang. Og så ringer I bare, eller kan forbi til en kop kaffe, hvis I skal have den store gennemgang. Og så var der også lige det der med afkastet. Vi viste afkastet for Index Plus og Global Value lige i indledningen, og her kan I se den på 5 tidshorisonter, hvor vi har taget både de danske investeringsforeninger med en valuefond, og så har vi taget et håndpluk af de 5 måske dygtigste vækstforvaltere. Og I kan se, der er flere fine afkast heroppe i toppen. Der er også en enkelt, der ligger foran os lige nu. Men det, som jeg synes er interessant, det er, at de her vækstaktier, som er løbet med al opmærksomheden de sidste 5-10 år, jamen de har faktisk ikke engang givet højere afkast, selvom vækstaktierne samlet set har givet op mod det dobbelte i afkast i den periode. Godt. Så hvorfor investere i value-aktier? Hvis jeg lige skal opsummere. Det giver markant højere afkast end vækstaktier og det brede aktiemarked over tid. Og så kan det være et godt supplement. De er lige nu rigtig interessant prissat i forhold til vækstaktierne, som er lidt dyre. Og så er der den der, som I kan huske fra de 2 alt overskyggende forudsætninger for, at noget af en value-aktie, de har ikke så meget gæld. Så hvis det her Iran og Hormuz frygtelige situation, vi har dernede, den bliver endnu mere længerevarende, end den allerede har været, jamen så er det god idé at have value-aktier. Fordi så kan der jo komme både inflation og rentestigninger. Og der er sådan en lille bonusoplysning, da der var energikrise i 70'erne, der stod aktiemarkedet stort set i stampe,
men på value-aktier fik du et godt afkast gennem det årti. Så, og Great Dane, jamen jeg håber, at de nøgletal, jeg har vist, dokumenterer, at det her det er altså value. Vi holder os ved vores, forbliver ved vores liste, også når der er modvind. Det har der været. Noget, jeg ikke har været inde på, det er, at vi har langt flere investeringsmuligheder end vores store konkurrenter, som ofte har 25, 50, 75 milliarder i porteføljen. Det giver dem mulighed for måske på en god dag at vælge mellem 500 aktier globalt. Vi har med vores cirka 1,6 milliarder i value-strategier, måske 5-6.000, vi kan investere i. Det har noget med størrelsen at gøre. Vi skal måske bruge 30 millioner eller 35 i hver aktie. Vores store konkurrenter, de skal nogle gange ud og investere 2 milliarder i hver aktie. Og så kommer du altså ikke lige ind i, måske ikke engang i rockguldet, han har sagt, men det er sådan, det skal ses. Du kommer nok ind i rock. Men det er allervigtigst, de laveste omkostninger i branchen. Global Value er aktivt forvaltet, ikke at Index Plus ikke er, men vi sidder 5 mand høj og prøver at finde nogle gode value-aktier globalt. Så den vil først, altså den er allerede halv pris af konkurrenterne, men den kan komme længere ned, og det er der, vi har en målsætning om at komme ned på en halv eller lavere, som er det pensionssektoren betaler. Og så er vi jo en dansk investeringsforening, en ægte dansk investeringsforening. Godt. Det var, hvad jeg havde valgt at bringe om global value, og så vil jeg give ordet tilbage til Jens Rundager, som vil fortælle lidt mere om, hvordan man kommer i gang, hvis man ikke allerede er det. Ja. Jeg tror, mange er i gang. Der tækker nogle spørgsmål ind i chatten lige nu, og det er det, jeg lige præcis er kommet til, så det tak for det. Begge vores fonde er noteret på Nasdaq-børsen. Ja. Ja, undskyld, jeg troede, du ville gå til Q&A. Jeg vil lige minde om det. Du skulle høre dem. Ja. Begge vores fonde er noteret på Nasdaq-børsen i København, og det vil sige, at de har en fondskode og handler præcis som I handlede en enkelt aktie i depotet i banken eller på handelsplatform. Der bliver spurgt til igen til, hvorfor vi ikke findes på Nordnet i øjeblikket, og det gør vi ikke. Vi tager emnet op med jævne mellemrum. Årsagen til, at vores fonde ikke kan handle på Nordnet, det er, at vi skal betale som kapitalforvalter et løbende fee til Nordnet for at være på platformen. Den omkostning, den ønsker vi ikke at tilføre vores investorer pt. Vi tager emnet op med mellemrum, så lad os se, hvad fremtiden bringer. Fondenes pris vil jeg bare lige sige, når man handler en investeringsforening, hvis der er nogen, der ikke er vant til det. Prisen på en investeringsforening, den justeres løbende over dagen. Så den indre værdi, det vil sige også den købs- og salgskurs, der ligger ude i markedet, den afspejler de bevægelser, der er på aktiemarkedet, og de aktier, der ligger i porteføljen. Så prisen på sådan en investeringsforeningsbevis er, man kan sige, realtid rigtig. Skulle du, der bliver også spurgt til, kan jeg handle i min bank? Ja, alle fondskoder på børsen, de vil ligge i bankernes online investering. Det her skal der ikke nogen tvivl om. Så man kan søge os frem på navn i sin webbank. Nogle gange glipper det, og så kan det være en fordel at bruge fondskoden, som jeg nævnte før, som alle værdipapirer har sådan en fondskode. Man kan også kalde det et CPR-nummer på et værdipapir. Hos nogle pengeinstitutter har man klassificeret os lige i øjeblikket i hvert fald som et produkt, der er lidt svært at forstå, og det har vi så svært ved at forstå. Det vil sige, at man bliver henvist til en rådgiver, og der må man simpelthen insistere på, at man ønsker at handle i Great Dane-fondene, og at man har forstået produktet, som jo egentlig er ganske simpelt. Ellers hører vi gerne om det fra jer, for så kortlægger vi og tager selvfølgelig action på det også. Yes, lige omkring det her med vores, jeg skal lige ned en gang der, lige omkring vores to fonde her. Det er sådan, at Global Value, den findes både i en akkumulerende og en udbyttebetalende version, altså to forskellige fonde med forskellige fondskoder. Det er samme investering, men det er forskellig skattemæssig behandling. Index Plus findes kun i en udbyttebetalende version. Begge typer, både akkumulerende og udbyttebetalende, kan sådan set anvendes til alle former for privat opsparing, værende pension, frie midler og så videre. Men fairvis, så er der mange, som foretrækker udbyttebetalende afdelinger,
når det drejer sig om frie midler. Det skyldes, at så betaler man først skat af gevinsten på realisationstidspunktet, altså når man sælger. Køber du akkumulerende fonde, bliver du lagerbeskattet og skal hvert år afregne skat, også selvom du ikke har realiseret en gevinst. For selskabsinvestorer, der kan begge typer fonde benyttes, men, og det er vigtigt, er man under det, der hedder virksomhedsskatteordningen VSO, så skal man anvende akkumulerende fonde. Og altså hos os er det Global Value Fonden akkumulerende. Yes, så tror jeg, vi er ved at være der. Jeg vil prøve at samle op på chatten. Den har udviklet sig. Nordnet har vi klaret. Ja, jeg har lige været rundt om lager- og realisationsbeskatning, så det tror jeg også. Bankerne, man kan handle hos bankerne, har vi også været rundt om. Den der gemmer vi lige lidt. Så var der nogle mere principielle spørgsmål fra starten, inden jeg lige taler produktudvikling. Og det er I tre selv eksponeret i jeres Index Plus fond? Hvis ja, hvor stor en procentdel af jeres respektive investerbare formue? Jeg tror, der er flere end os tre, som er ansat i firmaet, der er investeret i både Index Plus og i Global Value. Jeg vil ikke sidde her og udbrede mig om mine kollegers investeringsstrategi. Personligt har jeg det sådan, at min portefølje, den vil altid være delt op som en core og en satellitportefølje, hvor jeg minimum vil have 50%, og helt op mod 70% i noget, der læner sig tæt op af verdensindekset. De sidste 30-50% vil jeg så allokere i, det kan være andre fonde, det kan være en andel i Global Value, det kunne være i små aktier, small cap aktier, det kan også være enkeltaktier. Det er sådan, min portefølje bliver skruet sammen, og den tommelfingerregel, jeg har for fordelingen af det der. Et andet væsentligt spørgsmål, som kommer ind her, det er, kan man forvente, at I vil holde OOP? Nu er det årlige løbende omkostningsprocent, eller løbende omkostninger, vi har som 5 basispunkter. At vi vil holde omkostningsprocenten på 0,05% plus performance fee for Index Plus, eller er det kun en kortvarig ting for at få nye investorer ind? Altså en slags markedsføring eller reklame. Man kan forvente, at vi ingen planer har om at hæve den løbende omkostning. Men, nej, lad mig sige det sådan. Vi har delt vores vision for firmaet. Det er blevet ulige lettere i dag med 2 milliarder i kapital i Index Plus og dække de omkostninger, der jo reelt er ved at drive investeringsforeningen og afdelingen, end det var, da der var 200 millioner. Så nu har vi fået medvind på og et større ballast til at kunne fastholde den faste omkostningsprocent. Så ja, det er intentionen. Der er måske nogle ting, at vi ikke er herre over. Den skal jo dække nogle reelle omkostninger, og det kan selvfølgelig udvikle sig på en måde, som jeg ikke kan se i øjeblikket. Hvis jeg må supplere, Jens, nu har vi jo, som jeg siger, det er jo ikke noget, vi lige har skudt i gang. Vi fylder 5 år med Index Plus lige om lidt. Så den risiko kunne måske have spurgt os om for 3 eller 4 år siden. Ja. Og jo, det der med at være investeret, jeg kan godt åbne op også, og jeg kan slå den, som Rundager kom med, fordi jeg kan sige for mig og min families vedkommende, så ligger jeg 100% i Global Value, i det frie middel, det depot, jeg selv styrer, og også i den pension, jeg selv har, som jeg kan styre i en bank. Til gengæld er det, som jeg har sammen med min kone, og det, som jeg har, det ved de ikke noget om, men vores 2 teenage-sønners børneopsparing, det ligger 50-50 i Index Plus og Global Value. Godt. Undskyld. Yes. Jeg bare køre videre. Jeg ved jo, at vi har fået nogle spørgsmål på forkant, som vi måske lige skal nå at adressere. Men det gemmer vi lige. Der er nemlig kommet nogle gode spørgsmål om, hvordan vi vil forholde os, specielt i Index Plus jo, på de 3 store børsnoteringer, som kommer i USA, faktisk nu, SpaceX, Anthropic og OpenAI. Og så noget omkring vores, skal vi sige, kortsigtede forventninger til, og hvordan vi vil agere med den høje oliepris. Men inden vi tager de 2 spørgsmål, så bliver der spurgt konkret her, hvilken fond skal jeg vælge til min aldersopsparing. Og som nævnt før, man kan bruge udbyttebetalende afdelinger i sin aldersopsparing. Man kan også vælge at tage Global Value som den akkumulerende i det miljø der. Yes.
Jeg scroller lige videre. Lad os lige prøve at se her. Ja, så lige omkring, der bliver spurgt, om vi har planer om en Index Plus i Norden eller Europa eller en ex-USA-fond, fordi der er jo meget USA i verdensindekset, som det er skruet sammen i dag. PT har vi ingen planer om det. Altså jeg er sikker på, det kunne vi godt skrue sammen, men det er altid et spørgsmål, når man skal lancere nye fonde, om vi kan få den startup-kapital, som skal til. Faktisk eksisterede Global Value i en europæisk version indtil for et år og halvandet siden, og vi troede jo, at folk netop også ville investere og have mindre andel i USA, men det var faktisk ikke tilfældet, så den er lavet om PT. Det der ofte kommer spørgsmål på, om vi kunne tænke os at lancere, og det kunne vi godt ret let, det ville være en Index Plus, men med et par plusser mere, og det vil sige, de faktorer for at skabe mere afkast, Jakob beskrev, skulle have en større vægt mod at investorerne så accepterer lidt større udsving i forhold til verdensindekset. Igen, det er et spørgsmål om startkapitalen, fordi der skal nogle 100 millioner til at starte en ny afdeling i investeringsforeningen. Så vi følger løbende med, hører gerne om interessen, den skulle være der for det. Jep, men Jakob, vil du prøve lige at tage os igennem, hvordan du vil forholde dig til de her meget store børsintroduktioner i USA nu? Ja, det vil jeg gerne. Jeg vil også lige gerne starte med at sige, at jeg har selvfølgelig investeret massivt mange penge i Index Plus. Det er min kone også, det er vores børn også, det er vores øvrige familie også og venner. Så det er selvfølgelig all in, og faktisk er også investeret i Global Value. Så selvfølgelig er vi investeret i de her strategier. Jeg skal snakke lidt om SpaceX, og det kan være, Thomas, at du lige vil sætte en slide frem. Ja. Yes. Det er sådan, at der faktisk er flere af jer, der på forhånd har spurgt ind til SpaceX, og det er jo bare den første, men også den største af de her kommende store børsnoteringer, som der bliver snakket utrolig meget om. Og altså i vores verden, så synes vi, at der bliver hypet lidt for meget. Der bliver snakket lidt for meget omkring de her store IPOs. Og det kan godt skabe lidt nervøsitet, og det mener vi er ubegrundet. Konsekvenserne af de her børsnoteringer, jamen de bliver formentlig begrænset. Altså SpaceX bliver børsnoteret i morgen, og når den kommer ind i MSCI World, hvis den kommer ind i MSCI World, så sker det formentlig om 2 uger, og vi ved ikke præcis, hvor meget den kommer til at vægte. Der er nogen, der har gættet på, at de her børsnoteringer kun vil vægte 0,1%, men det kommer helt an på, hvor meget free float der kommer i aktierne. Og det kommer selvfølgelig også helt an på, hvor meget aktierne stiger, når de bliver børsnoteret. Og det kan de her aktier, de er jo vilde. For at sige det lige ud, de kan jo stige 100%, så det er som ingenting. Jeg vil tro, at vi kommer ikke i nærheden af 1% på MSCI World. Det tror jeg ikke, når den kommer ind. Så kan det godt være, at der sker noget over tid selvfølgelig. De nuværende 1300 aktier, de bliver stort set ikke berørt. Det vil sige, at det kan da godt være, at der skal sælges lidt i Nvidia for at finansiere, at man skal købe SpaceX. Men det bliver ikke noget, vi kommer til at opdage. Men SpaceX kan selvfølgelig godt bevæge sig voldsomt, som sagt. Men altså, man skal lige huske, der er 1300 aktier, der er hele tiden aktier, der bevæger sig voldsomt. I sidste måned var det Dell, der lige pludselig steg 100%. I Index Plus, jamen der kan vi jo godt lide at se på for eksempel value og størrelse, og det er i hvert fald 2 ting, som nok ikke lige taler til fordel for SpaceX, og nok heller ikke minimum volatility, bortset fra, at den nok kommer til at bevæge sig anderledes end mange andre aktier. Så det vil tiden vise. Jeg vil gætte på, at vores model vil undervægte SpaceX i starten her. Det er selvfølgelig voldsomt spændende det her, men set fra vores synspunkt, ja, så er det heller ikke mere spændende for os i livet. Godt, tak Jakob. Der er stadig kommet nogle spørgsmål ind. Jeg ved ikke, om jeg gjorde det helt klart omkring det her med beskatning og udbyttebetalende afdelinger osv. Jeg vil lige gentage, for som privatinvestor, der kan man i alle former for opsparing, det vil sig aldersopsparing, aktiesparekonto, frie midler, åbent depot,
der kan man handle og benytte vores udbyttebetalende afdelinger. Når det kommer til frie midler, så er der mange, som foretrækker at købe den udbyttebetalende. Fordi man kunne også bruge den akkumulerende, og det er fordi, man først skal betale skat på realisationstidspunktet. Det vil sige, når man tager sin gevinst og sælger beviserne igen. Så det gør det lidt lettere at udskyde skatten på den måde der. Der er også en, der har kommenteret her, og det er ganske korrekt. Hos Saxo ligger vores fonde inde og er nemmere at handle, hvis man vil på sådan en platform. Yep. Så synes jeg er ikke sikker på, de spørgsmål, som vi ikke lige når at få fanget rundt her, dem skal vi nok lægge en skriftlig kommentar ud på hjemmesiden og sende den ud på mail. Men jeg synes lige, vi skal høre, Thomas, du havde lovet lige at sige lidt omkring situationen i Hormuzstrædet, og omkring det her med olieprisen. Og er det noget, vi forholder os til? Hvad gør vi ved det? Ja, det er jo en sørgelig, men også interessant udvikling, der er i Mellemøsten i øjeblikket. Der er jo ikke noget, der har været roligt siden Trump han tiltrådte sit andet embede. Men det er lidt interessant i den her nuværende situation, er, at vi har faktisk aldrig haft en situation, hvor oliepriserne skød i vejret, og aktiemarkedet fortsat med at sætte rekord efter rekord. Så det er interessant. Alt andet lige er i hvert fald de største aktier i indeksene i dag mindre afhængige af olie, end situationen var i 70'erne. Men som det ser ud lige nu, så vil vi alt andet lige få en periode med og vi er begyndt at se inflationspres og potentielt rentestigninger. Man kan selvfølgelig også, hvis man virkelig har de mørke briller på, så kunne man bekymre sig om fødevarekrise, for det er altså blevet dyrt for landmændene rundt om i verden at bruge kunstgødning og diesel. Et af de spørgsmål, vi har fået forud for webinaret, det var om hvordan vi ser på de forskellige regionale forskelle, der er. Altså, der er jo ingen tvivl om, at Nordamerika som selvforsynende på olie og gas står bedre end Europa, og i særdeleshed bedre end Asien. Men det bliver der gjort noget ved, og Trump kan heller ikke beholde sin olie selv, medmindre han laver et eksportforbud. Det kunne han jo godt worst case finde på. Så det kan meget vel være noget storpolitisk, men alt andet lige, så tror jeg personligt på, at man forsøger at få afsluttet den her krig og få åbnet op i Hormuzstrædet. Men det vil tage noget tid at få indhentet det produktionstab, der har været. Og så vil jeg sige, hvis der er noget positivt, vi skal sige om alt det, det er, at Europa var i forvejen længst med den grønne omstilling, og nu bliver der for alvor sat tryk på det. Så det bliver en spændende periode, vi går i møde. I Global Value har vi taget noget mere eksponering mod energiselskaber, og selvfølgelig fokuseret på dem, der ikke har haft berøring, eller ikke har, eller er meget begrænset berøring med den olie supply chain, der ligger inden for Hormuzstrædet. Yes, nu skal jeg vist heller ikke tage mere langhanden på den, Jens, så du går bare videre. Der er også kommet et spørgsmål om de seed-investorer, der i 2014 var med kapital for at stifte investeringsforeningen, om de stadig har noget med foreningen at gøre. Og mit svar der er kort, at Geo Gundersen er formand for bestyrelsen i det selskab, der hedder Great Dane Fund Advisors. Det er det selskab, vi er ansat i til at investere investeringsforeningens kapital. Ja, og familierne er også investorer i særdeleshed med Gundersen i investeringsforeningen, uden at vi skal. Men som sagt, I kan jo se i CVR-registret, at vi har Geo som formand, og han har jo netop en lang historik med blandt andet værdipapirer, men også virksomhedsinvesteringer og finansiel erfaring. Så han er en fremragende formand at have for os og også familien en stærk investor i foreningen. Ja. Jakob, jeg hørte ikke din besvarelse SpaceX før, jeg var lige et andet sted mentalt, men der er kommet nogle vældig gode spørgsmål omkring faktorerne i Index Plus, om de kombineres. Small cap value ofte omtalt. Der er også et spørgsmål omkring, hvordan vægter ESG i fordelingen osv. Har du en kort kommentar lige på, hvordan de faktorer, hvordan du... Ja, men altså, de her fem faktorer, som vi arbejder med, vi arbejder ikke med dem enkeltvis. Vi arbejder med dem multifaktorvis. Det vil sige,
at vi kigger på alle 5 faktorer samtidig, når vi kigger på Tesla. Så kigger vi altså både på, hvad har den i value, hvad har den i size og minimum volatility og momentum, når vi vurderer, hvor meget der skal købes ind i Tesla, hvor meget vi vil over- eller undervægten. Og der er den altså dårlig på stort set alle 5 faktorer, og det gør så, at vi er undervægtige i Tesla. ESG er, altså de her faktorer arbejder vi jo med på den måde, som vi mener er bedst, og ESG, der bruger vi et ESG-tal fra nogle andre, som vi køber, men vi bruger også selv den metode, hvor vi går ind og regner momentum i ESG, fordi at det viser historisk, at den korte historik, der er, at det er bedre at vælge de aktier, som forbedrer sig på deres ESG. Så det kan vi godt lide at favorisere. Var der nogle andre ting, Jens? Det var der. Det kan godt være lidt svært at svare på, men spørgsmålet er måske relevant nok, specielt omkring value-aktier, jævnfør forventet indtjening om nogle år. Om ikke denne her AI-revolution gør det utrolig vanskeligt at lave estimater bare nogle år ude i fremtiden. Det gør det nok på de fleste selskaber, men over på value-aktierne, har du en kommentar lige på den, Thomas? Ja, jeg vil næsten sige, at jeg vil tro, at value-investorer har lettere ved det end vækstinvestorer. For ingen tvivl om, at AI allerede påvirker og verden i allerhøjeste grad, og jamen, vi bruger der rigtig mange AI-systemer i Great Dane Fund Advisors, der hvor det kan hjælpe os. Aldrig til at konkludere, om en aktie er god eller dårlig, det skal vi nok selv gøre, men i fremskaffelsen af data og andre gode ting, så bruger vi det AI hele tiden. Lige nu synes jeg, at business casen ser svær ud. Altså, Big Tech har ikke rigtig dokumenteret, hvordan de skal tjene penge på alt det her AI, der bliver integreret i forvejen i deres systemer. Det kan godt være, at det vokser brugen af det. Det er da klart, når man kan få et ChatGPT-abonnement for $25 og bruge det samme i strøm på de første 2 timer ved brug af det. Så lige nu, der bliver det foræret væk, og det er egentlig også det, jeg tror, der kommer til at ske. AI, det bliver en commodity. Det med at have en AI-bot, en chatbot, man kan snakke med og spørge til råds, det bliver en commodity. Der er jo fri konkurrence, så prisen vil også blive konkurreret ned. Så det er en svær business case, men det er ingen tvivl om, det kommer til at være en stor hjælp for produktiviteten i mange brancher. Men jeg tror faktisk, at en value investor har lettere ved at vurdere det kvæg forretningsmodellernes udseende end en vækstinvestor. Jeg ved ikke, om det var okay, svar. Det er super, Thomas. Hvad hedder det? Der er lige kommet et spørgsmål omkring, om vi har meget volatilitet i Index Plus, eller det er helt altså markedet. Er det noget, vi ser på? Og jeg ved, Jakob talte om det matematiske begreb, der hedder tracking error, som at det vil styre volatiliteten efter relativt til verdensindekset. Kort kommentar, Jakob? Ja, altså volatilitet er nemlig 2 ting. Relativ volatilitet mod indeks, og det er der, hvor vi vil ligge på 0,5 til 1%, og så er der den absolute volatilitet, altså de udsving, som selve fonden har. Og fordi at vi bruger minimum volatility som en af vores faktorer, så er det vores helt klare forventning, at vi vil have en lidt lavere risiko end vores benchmark MSCI World. Og det synes vi jo også er super, super fedt at skabe et højere afkast end MSCI World, og samtidig have en lidt lavere risiko. Bare en lille smule, måske bare 2-3%, ikke procentpoint, men 2-3% lavere risiko. Så vores beta vil også ligge omkring 0,97-98, hvis der er nogen, der interesserer sig for det. Ja, du kan vel sige, at de første 5 år, Jakob, der har der både været lavere standardafvigelse, og som du siger, en beta under 1 i Index Plus, end der har været i MSCI World. Så det kan man allerede se i dag. Det forventer vi også fremadrettet. Ja. Jeg har læst chatten mange gange nu. Jeg kan ikke lige se andet. Vi har svaret på det meste. Vi gennemgår den igen, og er der noget, der er glippet, så skal vi sørge for, at der lige kommer en kommentar ud med materiale, som vil blive sendt ud efterfølgende herfra. Så på alles vegne i Great Dane vil jeg da gerne tillade mig at sige tak for jeres deltagelse. Super stor aktivitet i chatten. Det er pragtfuldt at holde webinar på den her måde, og tak til kollegerne for nogle gode præsentationer. Så tak for nu, og gensyn.